Hej, og velkommen til den verden, vi i dag lever i. Mange krige har hersket, og hård magt er blevet benyttet i form af militære styrker, blandt andet i Irak-krigen. Men hård magt bruges ikke i samme grad længere. Nu er en blød magt mere benyttet metode. Her gøres brug af interdependens. Dette forhindrer ofte lande i at komme i krig med hinanden, da begge ikke længere har interesse i at ødelægge økonomisk handel. Konflikterne løses altså ikke gennem krig, men forhandlinger. Og dette tyder på at være en meget globaliseret og benyttelsesrig metode i dag. I dag eksisterer nemlig mere ligevægt i form af magtbalance. Det vil sige, at ved hjælp af aggressiv opførsel kommer vi ikke lige så langt i den verden, som vi lever i dag. Det er noget, FN's generalforsamling benytter sig meget af i dag. Blød magt er vejen frem. Peace.